hold din kæft og blander udenom. Ja, blander udenom. Jeg blander mig, så det passer mig, din idiot. Hov, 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 hov. Lad os nu lige tage en break. Og så gør vi det, at vi skifter den dårlige tone ud med den gode tone. Undskyld, jeg tager så grimt. Det var slet ikke meningen. Ja, det må du fortælle mig, undskyld, ligesom. Det er okay.